Er dit gulv ved at rejse sig? Så tag en mejsel, hammer og et multiværktøj. Er dit gulv ved at rejse sig, eller føles det ustabilt? Find ud af, hvilken planke i gulvet, der ikke længere ligger pænt. Bemærk retningen, fordi så kan du finde ud af, hvilket fodpanel, der skal tages af. Gør dette forsigtigt med en hammer og en mejsel. Kan du se plankerne, der er rykket op mod væggen? Brug multiværktøjet til at save det overskydende af brættet. Fjern savsmuldet og gør en smule rent. Tjek med en overskydende planke, om gulvet er pænt og jævnt igen, og sæt så fodpanelet tilbage på plads. Hermed har du igen et smukt, jævnt gulv. Brug for flere tips, så tag et kig på de andre Pergo-tips.